Er du okay? Ja. Hold fint. Nu skal jeg ikke tro på det. Hvad fanden? Hvor kom han fra, mand? Jeg aner det ikke, man. Han må være kommet ind, mens vi var over til FBS. Det er heller ikke lukket helt. Jeg tror, han er død. Hvad fanden? Jeg slår ham ud i en fart. Der er bare åben døren. Hvor fanden ligger vi ham? Bare ude et eller andet sted. Det skulle da lige meget. Nå, for fanden, mand. Ja. Så dræber vi ham senere og parterer ham, så er det i hvert fald væk. Ja. Hvor tager vi hen? Jeg ved det ikke. Jeg vil bare komme væk fra. Jeg skal lige have min solbriller. Skynd dig for fanden. Ja. Kom nu for helvede. Eko, hvad fanden er en lygte, mand? Fanden er en henne, mand? Fuck, zombien er væk, mand. Shit. Eko! Eko, for helvede, mand. Satan også, mand. Eko! Fuck! Shit.